Hej så, det er mig, Petersen. Ja. Er det lufthavn, eller er det, hvad hedder det, metrostation? Det er ingen af delene. Hvad er det her? Nej, det er ikke nogen delene. Det er Magnus. Ja, hvad er det for et firma, du er med i? Hvad firma mangler du? Hvad søger du? Ja, jeg ved det ikke. Hvad du arbejder? Hvad jeg ringer til? Jamen, du ringer til en, der hedder Magnus. Okay. Hvem skulle du have fat på? Nej, det er fordi, at min ven han sagde, at jeg skulle ringe til det nummer, og jeg har fået et uddannelse her. Et tømmeruddannelse. Jamen, det er ikke det her. Det er ikke det sted. Er du sikker? Jamen, det er jeg, fordi... Der står på det her nummer, Giluba uddannelse.dk. Hvad står der? Uddannelse.dk. Jamen, det er ikke det her sted. Jeg hedder Magnus, og det er en privatperson. Det er ikke noget firma. Hvad er det for et firma? Det er ikke noget firma. Men du sagde, du er et privatperson? Undskyld? What? Du sagde, det var et privatperson? Ja, det er det. Hvorfor er du privat? Det er jo hej. Er det hemmelig sex? Ja.